Hej. Jeg vil gerne vise dig et billede. Nej, en video, som vi har lavet i dag. Og med terrasse og køkken og alt sådan noget, og en hule. Og den er rigtig flot. Så vi vil rigtig gerne vise det. Velkommen til vores elgang. Nu skal jeg lige stoppe. Jeg skal lige passe på lidt. Der er en spærring. Der er vores terrasse. Er den ikke flot? Der er vores køkken. Og der er vores